Hvad så alle sammen? Vi sidder og spiller på en eller anden server herinde. Og jeg har fået en kap nu. Se mere. Okay. Det er den første episode på vores kanal her. Og velkommen. Jeg siger rigtig meget velkommen til min kanal. Tak for mega mange tak på 14 subscribers. Det er så sygt, at I vil suppe min kanal. Det er så sygt. Jeg håber virkelig rammer 100 subscribers på den her kanal. Det kunne være fandme fedt. Eller 200 helt. Så tak for det, dreng. Mega mange tak for, at I sidder og subscriber på kanalen. Det... Nå, hej. Så ja, det skal bare nok fat i guys, som vi kan det. Måske. Jeg skal bare herud. Flækker nogen. Han vil gerne med i kortet. Jeg nåede det ikke. Det er fandme godt det der, lige kommet flækket. Okay, det samme, vi gør det der interest, men der skal de sgu spawn. Jeg tror også, jeg skal have en stor. Sådan der. Så skal vi der chesten. Bam. Og ellers noget andet. Hvad er det der? Det er ikke meget der. Okay, fint. Så tager vi det der på, boom, og så passer vi på ham der er perfekt. Det venter det ikke er fuldt diamond i chesten eller det der. Så jeg håber I virkelig gerne rammer 100 sub på den her kanal. Det kan være fandme fedt, dreng, hvis I rammer det. Hvis I gider støtte den kanal. Og har I noget emne at snakke om? Det er bare noget med kanalen at gøre. Der kommer også til på kanalen. Det kan jeg godt tage. Der kommer mest PvP-video, for jeg spiller ikke så meget escape. Det synes jeg er mest irriterende, der er så mange hackers. Der er rigtig mange, der prøvede sådan, der er hackers og alt pisset og vente. Det er sådan bare godt lavet. Og jeg har også stream på, så er det muligt. Og et slag med sværet, boom, så er det bare det. Så vigtigt kommer faktisk. Jeg vil godt at stå op til vejen, det er fordi jeg ikke lige får flyttet af, hvordan jeg får ændret min karp til blå, så det matcher lidt mere. Men hvis de finder mig, så har jeg sådan en rød karp her. Jeg har fedt ham der. Og den har fedt, tror jeg. Lol. Hvor er det vigtigt, jeg vil sige. Lægger lige ham. Fuck, hvor godt der. Godt bliver flækket. Og så lige her. Whoop. Og så. Og ja, det er episode 1, drenge, hvis I ikke vidste det. Der kommer nok flere episoder på den her server, det går meget. Okay, fint. Fuck, man. Nå, for den gode der. Vi kan bare gå op igen. Jeg kan bare næsten føle det var. Ja, okay, det er ham, der står der og fyrer bare pile efter mig. Fuck ham. Du har mig ikke død. Så skal vi bare lige skulle spawn. Bum, og det kan vi ikke. Fuck nu. Vi har faktisk OP ting her. Men det vil ikke have, han kommer op. Okay, det er bare det samme. Det kommer heller ikke sådan ud. Spawn, bum. Det er lidt nubbet det her, men det er også fordi jeg skal have noget gear i chesten, når vi så dør rigtig meget. Herinde, så det går bare ikke, hvis I dør. Og så nogle match der, og så bum. Har vi ellers noget? Nej. Jeg ved ikke kommer nogle flere videoer af den her kanal. Det er også det, jeg skal væk på optage først i dag. Det er jo fordi I går her lidt træt, så jeg kan ikke tid.
Nå, hvis det var spil. Og vi skal have flere de her skide på, så vi har gået på til PvP. Det er ikke bedste. Og EP vil ikke sende på civil. Det er bare flere, der har lært. Har vi ikke på. Okay. Det kunne være andet. Hvis der er sådan en lyd der, det er fordi, okay. Fuck ham her. Altså, tøsten, kan du ikke lige skrive? Tak for det. Altså, i stedet for at stå op og skytte hende her, ikke? Hende er ikke rigtig en pige, vel? Og jeg har Sky med hende her før. Ej, hold nu op, Nachi. Fuck's sake. Ej, stop nu med buffesken, hvor de faggot. Gå nu væk med dig, din abe. Jeg har muligheden lidt fucket op, så ja. Det siger bare noobs, så at de bare fucking står der og laver længere. Altså, de sidder på timer mod de guy, altså. Come on. Jeg var lige ved at flække ham, altså. Ja, så vil de to strider. Så meget liv kan han da lige have i hovedet. Spørg bare. Ej, er det bedste match der? Det er en løgn. Fuck, det er noget det bedste match. LOL, så clean up. Oh my god. Altså, kan jeg bare tage en anden. Jeg har jo ikke noget ellers farmer tilbage, så... Altså, det kunne blive skridt og tage en anden sted, hvor de er tilbage. Og ja, nej, jeg lægger også på det deroppe. Det er hårdt og så. For helvede. Tak, du cleaner mig. Mange tak. Så mit chat, de bare cleaner op, eller så en der bare en tøs, som ikke ved bare Akanaki. Så kan jeg være med at beskytte dem. Jeg tror så meget på, at de skyper. Du der, du kan godt dø, når du kan give. Og jeg siger, han er væk. Fordi jeg tør fandme ikke at gå med hvis han er der. Ja. Der mange undersvar på, hvorfor jeg er en kanal og alt det der. Det er fordi, jeg havde så mange haters og mange ukommende kommentarer og alt. Ja. Og også en aktiv seer på min kanal. Der kommer ikke så mange likes på min kanal. Så jeg håber, den her kanal kommer op på. Jeg håber, den rammer 10 likes eller et eller andet. Hvis vi kommer det på, så kommer der ikke stå uploaden. Hvis der ikke kommer nogle 10 likes, så uploader jeg ikke en video. Det er nogle gange, jeg gør. Og hvis jeg åbner det der, så bliver de sådan noget. Jeg ved bare, han står der og hvad jeg derude. Jeg vidste det. Han står bare på. Gå nu væk. Abe. Hvor nu siger jeg bare fuck. Helvede. Altså, kan ikke lige lade være med at blande for sig. Jeg tager ved på de to striber. Gå nu væk. Altså, så skal ikke vise det der, og så fuck det clean up, man. Men drenge, det var med at team, det er fucking klamt det der, det var. Fanden, det der var klamt. Han bare teamer med. Altså, få noget diamond gear. Wow. Det virker dårligt spil, det er lidt. Men det er nok lidt mærke video der, fordi jeg har irriteret ham der lige kommer på clean up'et. Og jeg har nu fucker lidt op, jeg har ikke spillet så meget PP og sådan slappet i dag, så jeg er lidt træt i hånden, kan man kalde det. Og jeg ved ikke, at der kommer en SMP video ud. Hvis I vil have det, så skriv kommentarerne og alt det der pis. Så ja, det var den her video, hvis I vil like den og alt det der, og skriv en kommentar. Det kunne være fedt. Så vi ses næste gang. Hej hej.